Tak fordi I vil komme her til interview, og i forbindelse med udgivelsen af jeres bog, Tænk læring digitalt. I den her bog, der behandler I forskellige fænomener ved online undervisning og I giver gode råd til undervisere. Et af de fænomener, I behandler, det er tid. Og øh, når jeg underviser online, så har jeg oplevet, at øh, min undervisning bliver til to gange to timer. Det hele bliver mere koncentreret, sådan cirka 30 procent. Er det også noget, I oplever, og hvad er det egentlig, der sker? Altså, jeg tænker, at du er ikke alene med den oplevelse. Jeg er rigtig mange, der oplever, at, at det går hurtigere. Og grunden til, at det går hurtigere, er, at mange styrer undervisningen meget hårdt. Det er meget mere forberedt. Og så er der færre afbrudelser. De studerende sidder typisk med meget opmærksomhed rettet mod skærmen, og ikke så meget med at sidde og tale med sidemanden eller skræmmende med stolen, så man bliver afbrudt færre gange. Og... Så sidder vi og snakker om, om det er godt eller effektivt. Og, øh, vi har mødt undervisere, der synes, det er rigtig dejligt, at man kan bare trykke på en knap, og så kommer folk ud i gruppearbejde, og så kan man trykke på en knap, og så lige tilbage igen. Sådan er det bestemt ikke, når man laver fysisk undervisning. Øh, men den der effektivitet, der, er den god? Altså, øh, og det spørgsmål rejser vi også lidt i bogen, fordi... Hvis vi styrer for meget risikerer vi så at den der student agency altså de studerendes evne til at være aktive i egen læringsproces at vi sætter den over styr. I bogen der behandler I også fænomenet nærvær og læring og i skriver blandt andet målet er at tage livtag med fortællingen om det manglende nærvær og inspirere til nærværende onlineundervisning. Kan I give os nogle bud på, hvordan øh, vi kan skabe mere nærvær i onlineundervisningen? Både for deltagerne, og også for underviseren. Ja, jamen det er jo lige præcis et af de der fænomener, der er kommet op. Øh, noget af det, hvor man kan opleve, at nærvær det forsvinder, eller i hvert fald er meget anderledes, det er, hvis hvis de sidder, og man sidder og underviser, og folk har slukket for kameraet, så er ligesom at sidde og undervise ind i en mur. Så øh, hvad gør man så altså, som underviser? Altså, øh, man kan ikke mærke, man kan ikke mærke de andre, om de er der eller om de ikke er der, skal man, hvordan skal man regulere sin undervisning? Så, så, så kan man selvfølgelig lave regler omkring det. Men det man også skal tænke over, det er, at for den studerende kan det faktisk være en oplevelse af nærvær i forhold til det, der bliver undervist i. Ved at slukke for kameraet, så er der ikke nogen, der sidder og kigger på en op på skærmen der. Så der er sådan flere nuancer af det her, man måske skal gå i dialog med de studerende omkring. Er der forskellige situationer, hvor man kan tænde og slukke? Og, og så måske også bare tage en dialog omkring nærvær i det hele taget. Hvordan, hvad er det, der skal til at altså, sige tingene højt og, og lave nogle strategier omkring det? I bogen der arbejder vi med det her med nærvær faktisk fra tre vinkler. Nærvær som det at være aktiv til stede, nærvær som at se andre, og så nærvær med at være tilgængelig. Og, og vi har også set forskellige strategier, som underviserne bruger i det her med, med nærvær. Øh, rigtig mange har holdt op med at holde en times øh, forelæsning, men går i dialog med deltagerne, sådan, så man er nødt til at ændre sin undervisningsform eller det der er der mange, der gør. Og at, øh, vi har også set eksempler på undervisere, som tænker, hvis jeg skal være tilgængelig, så skal jeg ikke nødvendigvis være der, men jeg skal sige, hvornår er jeg der, hvornår kan de få fat i mig, hvad kan de få fat i mig til. Og så den der med at mærke deltagerne er jo virkelig, virkelig svær, og jeg tænker, at vi skal på en eller anden måde udvikle en ny sans eller en øh, ny fornemmelse, og der tror jeg, den her tillid, som vi efterhånden øh, for når vi er i det der online, det tror jeg hjælper med til, at vi med tiden bliver mere nærværende eller oplever mere nærværende. Ja, og lige det med fremtiden. Hvad tror jeg, der sker om fem år? Er onlineundervisning en etableret undervisningsform, meget en didaktik, eller fader det ud? Ja, jeg, tænker, altså jeg tænker ikke, at det fader ud, og at, det tror jeg, der er flere grunde til. Men jeg tænker, at resten af samfundet, der er det her online også fylder det meget mere, det der måde, vi samarbejder på. Det er den måde, vi går til lægen på. Så den online samvær, det fylder meget mere, og det forsvinder bestemt ikke ud af undervisning. Og jeg tænker også, at der er udviklet mange flere greb. Hvis vi kigger tilbage på, hvad der er sket de sidste to år, så er der sket en kæmpe udvikling i undervisernes måde at være pædagogiske i det her forum på. Jeg tror, man, hvis vi kigger fem år frem, så er det en fast del af tilbudet, og så vælger vi det online, når det kan det, vi skal bruge det til, og vi bruger det fysiske, når det er det, der er det bedst egnet. Jeg tænker, at det er fadet ud allerede nogle steder, men det er også taget alvorligt nogle steder. Altså man tilbyder det her hybridsynkrone flere steder, hvor man kan vælge at sidde derhjemme eller deltage. Så det er man i fuld gang med, og jeg er også enig med, at man har fået en masse nye værktøjer i kassen. Jeg tror, at nu skal man lige synge det, der er sket, og så, øh, så skal man lege og eksperimentere og være kreativ, og så lide med at være åben et eller andet sted. Jeg, jeg tror, det bliver mere naturligt at tænke, det kan vi da gøre på den her måde. Altså, ja, så det tror jeg. Jeg tror, det bliver. Og vi hører også uddannelsesinstitutioner nu, som er i gang med at tænke mere strategisk og ja. øh, sige, hvad vil vi gerne fremover Tusind tak, fordi I vil være med og fortælle os om alle de her ting omkring fænomenerne, og held og lykke med jeres bog. Tak for det. Selv tak, Charlotte.